Dansk Erhverv synes, der er brug for en modernisering af afskrivningsreglerne. Det er mange år siden, man har justeret på dem, og den teknologiske udvikling har jo ændret sig meget. Det, der må være hovedreglen, det er, at man afskriver i samme takt med, at det aktiv, det drejer sig om, det bliver forældet. Og IT, ved vi jo, bliver hurtigere og hurtigere klar til udskiftning, og det skal afspejles i afskrivningsreglerne. Når vi har så lange afskrivningsregler, så betyder det jo, at det tager længere tid for virksomhederne at få foretaget de investeringer, som de gerne vil i de her i ny teknologi og IT. Og det betyder, at det bliver dyrere, og det betyder, at man investerer med en langsommere takt. Hvis man sammenligner os med Sverige, så er det jo sådan, at de ofte kan afskrive på et enkelt år, hvor vi er 7 år om at afskrive nogle IT-aktiver. Og det giver jo en kæmpe fordel for svenskerne. Dels skattemæssigt, men jo også simpelthen betyder det, at de ofte sidder med noget hurtigere, nyere og mere effektivt udstyr, og det gør dem selvfølgelig mere produktive. Hvis man afkorter reglerne, så får man virksomhederne til at investere noget mere i den her teknologi, og det ved vi jo skaber mere produktivitet, det skaber mere effektivitet, og i sidste ende er det jo vækst og beskæftigelse, det handler om.